Forestil jer dette. Vinteren er kommet, og det er iskoldt og blæsende udenfor. Vinden suser, og regnen slår mod ruderne. Er der noget bedre end en skål varm, dampende suppe i sådan et øjeblik? Kartoffelporresuppe er en populær ret af en grund. Den er nem at lave, lækker og mættende. Som et varmt kram. Denne suppe kan nydes på mange måder. Du kan servere den med en sprød baguette til en let frokost, eller som forret til en elegant middag. Uanset hvad, vil denne suppe helt sikkert imponere alle. Lad os komme i gang. Til denne opskrift bruger vi enkle og friske ingredienser. Friske ingredienser er hemmeligheden bag god smag. Først skal vi bruge 3 store porrer. Porrerne giver suppen en delikat sødme og aroma. Vælg porrer med en fast, hvid bund. Jo friskere og mere aromatiske de er, jo bedre. Dernæst har vi brug for et stort løg. Løget er en nøgleingrediens, der giver retten dybde. Et hvidt løg er særligt godt, da det har en ren, sød smag, der passer godt til de andre grøntsager. Vi skal også bruge 4 store kartofler. Kartoflerne gør suppen tyk og mættende. Personligt kan jeg godt lide at bruge Yukon Gold kartofler, fordi de er cremede og koger hurtigt, hvilket gør suppen ekstra cremet. Selvfølgelig må vi ikke glemme smørret. Smørret gør suppen cremet og fyldig. Tilsætning af smør løfter smagen til et helt nyt niveau. Endelig skal vi bruge grøntsagsbouillon, salt og peber. Grøntsagsbouillonen skaber en dyb og fyldig smagsbase. Igen er det afgørende at bruge friske ingredienser. Friske ingredienser forstærker smagen af hver enkelt ingrediens. Vælg levende og friske grøntsager. Sæsongrøntsager er altid bedst. Kvaliteten af de ingredienser, du bruger, påvirker smagen af din ret. Brug tid på at vælge gode ingredienser, og din suppe bliver endnu mere lækker. Lad os begynde med at forberede porrerne. Porrer er en alsidig grøntsag, der bruges i mange retter, og dens delikate sødme forbedrer smagen af enhver ret. Porrer kan have jord eller snavs mellem lagene, så det er vigtigt at vaske dem grundigt. Skær dem først over på langs. Det gør det nemmere at fjerne snavs eller rester. Skyld dem grundigt under koldt vand. Adskil forsigtigt lagene og fjern alt snavs. Skylning under koldt vand hjælper med at holde porrerne sprøde. Når de er vasket, skæres de i tynde skiver. Tyndere skiver koger hurtigere og frigiver smagen jævnt i supper eller gryderetter. Pil derefter løget og hak det fint. Løget giver dybde og naturlig sødme til suppen og supplerer porrens smag. Skræl kartoflerne og skær dem i tern i den størrelse, du ønsker. Jævn udskæring sikrer, at kartoflerne koger jævnt. Kartoflerne vil give suppen tykkelse og gøre den mere mættende. Mens du forbereder grøntsagerne, så prøv at nyde processen. Slap af og nyd øjeblikket. Madlavning er en kunstform, og hvert trin er en mulighed for at skabe noget lækkert og smukt. Kom et stykke smør i en stor gryde eller støbejernsgryde og smelt det ved middelvarme. Tilsæt de snittede porrer og løg og rør rundt med en træske, indtil de er bløde. Sauter dem i ca. 10 minutter. Sauter, indtil porrerne og løgene er blevet gennemsigtige og dufter dejligt. Duften af porrer og løg, der sauterer i smør, er simpelthen guddommelig. Den varme og indbydende aroma er et tegn på, at der er noget lækkert undervejs. 5. trin. Bouillon. Hjertet af smagen. Når porrerne og løgene er møre, er det tid til at tilsætte grøntsagsbouillonen, der vil give suppen dybde. Hæld den forberedte grøntsagsbouillon i gryden og sørg for at dække alle ingredienserne. Når bouillonen koger, skrues ned for varmen. Lad det simre ved lav varme i ca. 15 minutter. På den måde får smagene af alle ingredienserne lov til at smelte sammen og skabe en rigere og mere kompleks smag. At se suppen simre stille og roligt på komfuret vækker appetitten. Grøntsagerne simrer blidt i bouillonen og frigiver alle deres smagsnuancer og aromaer. Man siger jo, at tålmodighed giver de bedste resultater, ikke? 6. trin. Kartofler. Den cremede nydelse. Tid til at give suppen sin cremede tekstur. Mens suppen simrer, koger du kartoflerne separat for at opnå den perfekte tekstur. På den måde undgår du, at kartoflerne bliver for udkogte i suppen, og du bevarer deres appetitlige tekstur. Kom de terningede kartofler i en gryde og hæld mælk over, så det dækker. Frisk mælk vil gøre suppen cremet og fyldig. Når mælken koger, skrues ned for varmen, og det simrer, indtil kartoflerne er møre. Cirka 15 minutter burde være nok. Mens du venter, kan du forberede de resterende ingredienser, eller bare nyde den skønne duft, der spreder sig i køkkenet. Kartoflerne kogt i mælk
giver suppen dybde og en creme tekstur, der gør den endnu mere raffineret. Dette enkle trin kan forbedre din ret betydeligt. Prøv det og mærk forskellen. 9. trin. En skål suppe fyldt med simpel lykke. Server den varme suppe i skåle og nyd den. Den smager bedst, når den er varm. Tilsæt en skefuld creme fraiche eller friske krydderurter efter smag. Server med en sprød baguette til et mættende måltid. En perfekt kombination, der får dig til at spise op til sidste dråbe. Findes der en bedre ven end en skål varm suppe på en kold dag? Varm dig op med en skål af denne enkle, men smagfulde suppe. Velbekomme og god fornøjelse i køkkenet. Og det var det. Vores lækre kartoffelporresuppe, der varmer hjertet, er klar. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like, abonner på kanalen for flere lækre opskrifter og del denne fantastiske opskrift med dine venner og familie. Vi ses snart med nye, smagfulde historier fra køkkenet.